Day of jolizas, first day. Wa, hun sikker sig en gave for, som hun har ønsket sig. En dejlig chokolade og gager til. Og når hun hjem fra skole går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fedt. Og dem, der kommer med som gæst, får dejlig chokolade og kager til. En 8-årig kage. Prøv at se. Prøv lige at se en 8-årig kage. Det er 8 år. Jolisa, du er 8 år nu. Det er helt vildt. Skal. Og bare spørg din gæster, skal du spise den her? Du er så tæt i hånd. Hurra. Okay, pus, misken. Pus langt nu. Du må lave billedet af pus. Tæt på. Pus. Laver du en film igen? Nej. Okay, ja. Skal jeg sætte den her ind? Ja, tilbage igen. Far, der er flere gaver for. Prøv lige at se, hvad der er i din gave. Hey, lille skat, det er din fødselsdag i dag, skat. Hej, skat. Og mor, jeg har spist. Jeg vil ikke åbne den. Ja, vi skal spise øl og sådan noget. Jeg vil ikke åbne den først. Jeg vil først åbne den, som I har. Mm. Den. Mm-hmm.